Diablo. Hele Sydfyns Radio. På fredag er det rigtig mange steder Black Friday, altså det, der sådan officielt er starten på julesalget i forretningerne med helt crazy tilbud. Men i Ærskøbing har man valgt at gå en anden vej, og nu har jeg besøg fra Handelsstandsforeningen i Ærskøbing af Gitte Nielsen, Rikke Sækmose og Connie Sækmose. Velkommen til alle tre. Tak. Jeg skal lige sige, at Gitte, du er jo fra den gamle Iselkram, Rikke, du er fra Ærø Møbler, og Connie fra Tøjshoppen. Velkommen til at være alle sammen. Black Friday har jo efterhånden manifesteret sig rundt omkring i verden, og nu også på Sydfyn. I vælger at gå den anden vej, det skal vi tale om lige om lidt. Men først kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan går det i Ærskøbing for tiden? Hvordan går det med handlen? Jamen, jeg synes, det går rigtig godt. Jeg er sådan forholdsvis ny på Ærø, så det er sådan lidt nyt for mig. Men det går rigtig godt. Jeg synes, at folk er enormt gode til at støtte lokalt, og også vi har selvfølgelig mange turister, så jeg tror, vi har haft en rigtig god sommer. Ja. Så det er godt. Det er godt. Ja. Og de senere år er der også kommet mange nye butikker og butiksejere i nogle af de gamle butikker, så det er faktisk lidt en opblomstring i Ærøskøbing lige for tiden. Ærø og også Ærskøbing har jo det her lidt sjove med, at om sommeren er der rigtig mange, fordi der er en masse turister. Om vinteren knap så mange på grund af de manglende turister. Men der er jo rigtig mange forretninger, der skal holde åben hele året rundt. Hvordan oplever I så tilslutningen til handlen, når nu turisterne, mange af dem er væk her i vinterhalvåret? Altså, jeg synes, at vi oplever en rigtig god opbakning fra folk, altså lokalt. Folk er virkelig gode til at tænke på, okay, at man skal støtte op om de butikker, der er, for vi kan overleve sådan hele året. Og så skal vi selvfølgelig også være gode til at prøve at komme op med nogle nye idéer og kigge lidt på, jamen, hvad kan vi gøre for at opretholde folks interesse, både til internettet og til andre butikker rundt omkring. Der har været rigtig meget gang i den på Ærø, specielt efter det her med landevejsprincippet er trumfet igennem, og færgebilletterne er blevet billigere. Gør det også, at kontrasten fra sommerhalvåret så kommer til at virke endnu kraftigere, når det så bliver vinter? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes, vi har fået bredt sæsonen lidt mere ud, så allerede tidligt i foråret har vi mange folk, og også hen til sent i efteråret. Og så har vi en del fritidshusejere, som vi også synes, jeg kan se, kommer oftere på øen, og de er også rigtig gode til at støtte de lokale butikker. Der er også en amerikansk ordsprog, hvor man siger use it or lose it. Og det er jo lidt det samme, der gør sig gældende her, for det nytter jo ikke noget, hvis man ikke handler de lokale forretninger, så en eller anden dag holder de jo op med at være der. Men der hører udmeldingen fra jer, at folk er faktisk rigtig gode til at støtte op om det lokale. Det er de. Også hele året. Og nu er det jo altså fredag, Black Friday, en dag, hvor mange forretninger nærmest tager penge på varerne, eller i hvert fald får dem ikke til meget billige priser. I har valgt at gå i den anden retning. Lokal fredag, læg handlen lokalt alle dage, er overskriften. Og det handler altså om en tusmørke aften. Ikke en Black Friday, men en tusmørke aften. Hvad der så skal ske, skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men inden da er det Calvin Harris og alle vennerne. Det her er Feels. Jeg har fortsat besøg fra Ærskøbing. Det er Gitte Nielsen fra den gamle Isenkram, Rikke Sækmose fra Ærø Møbler og Connie Sækmose fra Tøjshoppen. Og det vi taler om, det er jo altså nu her på fredag, og der er mange, der holder Black Friday. I holder i stedet for tusmørke aften, altså lokal fredag. Og hvordan er I kommet på den idé? Fordi resten af verden går jo i den anden retning. Jamen altså, vi synes jo bare, at det der med at have Black Friday og ligesom tage det der fænomen fra USA og bare køre det videre. Det synes jeg bare overhovedet ikke, det passer ind på Ærø. Og det vi ligesom skal, vi skal også tænke på, at vi kan ikke leve op til de store kæder og det, de ellers gør. Så vi skal simpelthen være kreative, finde på noget andet, som kan give os noget helt nyt. Altså ligesom tænke på en anden måde og sige, jamen, hvor kan vi lave noget hygge og lave noget, som folk ikke lige har oplevet måske før. Og derfra tænker vi, jamen, det kunne være godt at lave sådan et indslag, hvor at det handler om hyggen og nærvær og det, som vi kan på Ærø. Og så er der noget med, at en af ejerne fra torvet har forretning i Grindsted også, hvor man har prøvet det her før, ikke? Jo, de tidligere har forretning i Grindsted, de har afprøvet det. Det var en stor succes. Det var deres bedste dag overhovedet, sagde de, så vi prøver at se. Og konceptet er, altså det bliver lidt spændende at se, om man så overhovedet kan se noget i forretningerne, men konceptet er simpelthen at slukke lyset og så dyrke hyggen, i hvert fald der om aftenen mellem 19 og 21, ikke? Jo, fyre op for alle stearinlysene og lyskæde måske. En lille smule kunstigt lys, hvis ikke vi skal famle os i blinde. Men, hvordan har de handlerne og kunderne, hvordan er de så taget imod udmeldingen om, at I ikke har Black Friday, men altså tusmørke aften? Vores handlende, de har taget meget godt imod det. Hvad kunderne siger, det finder vi jo ud af på fredag. Ja, men jeg ved, der har været nogle positive Facebook-opslag, ikke?
Jo, altså der er jo mange, der efterhånden er ved at være lidt trætte af Black Friday. Nu er der også kommet Singles Day. Og vi får simpelthen hele tiden kastet ting i nakken til ingen penge næsten. Ikke? Men det er som om, at der er lidt en modstrøm nu, at folk vil noget andet. De vil have nogle oplevelser, nogle helhedsoplevelser i stedet for. Og det er jo noget, der ser ud til at brede sig i Søby og i Marstal. Kan man også se fidusen i ikke at holde normal Black Friday, ikke? Ja, altså vi er blevet kontaktet af dem i Søby, foreningen derude, og de vil også være med på lokal fredag. Og synes, det var en rigtig god idé, at vi ligesom prøver at tænke lidt anderledes og køre noget sådan lidt lokalt. Altså ja. Og få folk til at tænke på noget andet end kun tilbud. Ja, og det vil sige, altså hvor der andre steder er fokus på pris og bundlinje og Black Friday, så er der fokus på hyggen og samværet på Ærø, altså specielt i Ærøskøbing. Men der sker jo også noget andet her i weekenden, for der er jo også det her store julemarked, det skal vi også tale lidt mere om her lige om lidt. Og så også lidt høre om, hvordan det står til sådan generelt med handelslivet i Ærøskøbing. Men først mere god musik, her er det Mr. Big. Jeg har fortsat besøg i studiet fra Ærø Handelslandsforening. Det er Gitte Nielsen fra den gamle Isengram, Rikke Sækmose fra Ærø Møbler og Connie Sækmose fra Tøjshoppen. Og det vi taler om er jo altså, at I i Ærøskøbing trækker i den anden retning, mens en masse har fokus på pris og bundlinje til Black Friday, så har I fokus på hyggen. Og det definerer sig altså ved, at I har tusmørke aften. Og jeg ved, det er ikke kun forretningerne, der opfordrer os til at have levende lys. Det er også alle borgere i Ærøskøbing. Jo, vi håber jo lidt, at alle borgerne i hvert fald i den gamle by, vil se, at de også tænder lidt lys i vinduerne og på trappestenene, hvor vi ellers kan se det. Og så er det også op til hver enkelt handlende at ligesom give temaet det liv, det skal have inde i vedkommendes forretning. Men jeg ved for eksempel, at der er sådan en candlelight dinner, der er arrangeret, ikke? Jo, det er rigtigt. Det er der en af caféerne, der har taget teten op på den. Ja. Ja. Det er sådan, at man skal spise i mørke, eller? Måske candlelight. Candlelight, ja, tror jeg. Ja. Men ellers så er ideen jo altså at fjerne fokus fra prisen, og så få fokusen over på det, som Ærø måske meget mere kan. Det her med oplevelserne, ikke? Ja, det er nøjagtigt. Altså, vi vil gerne have, at folk tænker på, at det er ligesom en hel oplevelse at komme ud og handle i Ærøskøbing. Det er ikke bare pris. Man skal have både god service, men man skal også ligesom opleve noget andet, og måske noget nyt og spændende. Og der vi skal ligesom komme ind. Fordi at i dag, vi kan ikke konkurrere på prisen. Altså, det kan man bare ikke, når man ikke er en enkelt handlende vel. Så derfor så bliver man nødt til at prøve at gøre noget andet. Og det er den der oplevelse, som man får, når man kommer ud her. Og så er det jo altså også her i weekenden, at en ny tradition skabes. Der har været julemarked i Ærøskøbing mange gange, men det er første gang, at det er sådan en flerdages affære. Det starter fredag mellem 12 og 19, lørdag der er det 10-17, og så er det så også weekenden efter. Og så lige her kort til sidst, hvad er det, man går glip af, hvis man ikke kommer over til julemarkedet på Ærø? Masser af hygge. Masser af hygge, det er vi rigtig gode til i Ærøskøbing. Og det er simpelthen det, vi kan. Altså hele byen, den er pyntet fint op, og der er rigtig mange fine stande, der kommer, og der butikkerne pynter op, og alle er med. Altså, rigtig mange er med til at gøre det festligt og hyggeligt. Så jeg tror, at... Og så har vi jo altså, de der smukke gamle bygninger i byen, og det skal man da bare komme over og se. Ja, altså, vi har bare de bedste rammer, og folk er rigtig søde til at pynte op i deres egne vinduer og sådan noget. Ja. Altså, dem, der bor i byen også, så det er ikke bare en kulisse, men det er faktisk et, man bor der, og samtidig med, at der er butikker, og det ser enormt hyggeligt ud. Altså, det er charmerende. Så kom forbi. Jeg kan huske, der engang var en, der glemte at sige, at det er næsten ligesom at være på besøg i den der julekalender, Jul i Gammelby. Ja, det, altså. Der er sådan noget, den der gamle hygge. Ja. Kulissen er det samme, ja. Det er i hvert fald til at blive nogle hyggelige weekender. Jeg skal lige sige, julemarkedet er jo både den her weekend, men også weekenden efter den 1. og 2. december. Og så vil jeg bare ønske held og lykke. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå med jeres, altså ikke Black Friday, men derimod en tusmørke aften. Lokal fredag. Læg handen lokalt alle dage er budskabet. Jeg vil gerne lov at sige tak til alle tre, fordi I kom. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.